Min konkrete rolle er organisatoren, og jeg har 4 nøgleord, som er min ledetråd. Det er planlægning, procedure, proces og produkt. Når man ligesom har de 4 principper for øje, så går man ikke galt i byen og når frem til det mål, man har sat sig. Jeg har altid været et meget flittigt og pålideligt og pligtopfyldende menneske. Sjældent syg, kommer altid til tiden. Og når min chef eller mine medarbejdere sætter mig til en opgave, så ved de, at det vil blive planlagt, organiseret og komme i mål. Afslappet, stille og roligt. Kommer du på fredag? Ja, det har jeg da tænkt mig. Hvad med dig? Jeg er nok ikke så god til hurtige beslutninger, hurtige forandringer. Jeg har hørt fra flere, at jeg er lidt langsom, men det er jo fordi, jeg gerne vil have gennemtænkt det hele og planlagt det, set det for mig selv i mit hoved. Og hvis du skal have lavet en ad hoc opgave, så er det ikke så godt at spørge mig. Så tror jeg, du skal spørge en anden.